Mit navn er Kent Mathiasen. Vi skal kigge på Excel, hvor vi har et stykke kode, der sådan set kan gå ind og lave et betinget valg. Et tysk hold har fået tildelt følgende karakterer efter en prøve. 0. Jeg skal nu lave en test for, om karakteren er bestået eller dumpet. Det foregår ved, at jeg går ind i en celle her, så skriver jeg bare hvis er lige med hvis. Så siger den hvis, det er en logisk test. Jeg kan angive en værdi, hvis det er korrekt, og en værdi, hvis det er falsk. F6. Hvis den er større end 2, så er jeg jo bestået. Så siger jeg, at jeg skriver semikolon. Anførselstegn bestået. Anførselstegn slut. Semikolon. Og så nu skal jeg så angive værdien, hvis det er falsk. Og der kan vi se, at det står dumpet. Og der kan vi se, at det var jo en nem måde at lave en test på. Nu vil jeg så gøre det, at jeg vil indføre en ekstra betingelse, en betingelse ind i betingelsen, der hedder, at tillykke, du har bestået, hvis folk de har fået over 10 eller 12 i karakter. Så i stedet for bestået, så kan jeg bare angive en parentes. Sådan der. Og så kan jeg ind i den parentes, kan jeg angive en ny betingelse. Der kan jeg bare skrive hvis her. Og hvordan var det med hvis? Det er, der skal jeg sætte en logisk test op, og en værdi, hvis det er sandt, og en værdi, hvis det er falsk. F6. Er større end 7, for det er jo 10 eller 12, ikke? Og hvis ikke det er det opfyldt, altså det vil sige, hvis det er bare over 2, det ligger jo i den første F-sætning, så skriver jeg bare semikolon bestået. Jeg kopierer min celle ned igen. Jeg tror lige, vi laver et 12-tal også her, fordi der var lige en af, der var en til, den var der. Godt. Smart. Noget andet, jeg har mulighed for at lave, det er, om jeg kan teste, om et udsagn eller en tekst matcher et eller andet, jeg har. For eksempel, hvis jeg har en liste med ja-nej, så kan jeg gå ind og så sige, hvis J5, altså hvis den her celle, den er ja, så skriver jeg et tal, eller så skriver jeg et 0. Og så kan jeg gå ind og tælle, hvor mange der er ved at bruge min sum heroppe. Sådan, så har den talt antal et-taller, ikke? En anden smart måde at tælle antal ja på, det er, jeg har simpelthen en kommando, der hedder tæl. Den skal lige vide, hvad det er, vi skal fange i teksten eller i cellerne. Det er ja. Og så skriver jeg bare her, lige med tæl. M5 skriver vi her. Så burde det virke. Så har jeg talt antal ja. Hvis jeg for eksempel tæller antal nej, så går vi lige, så kopierer vi bare her. Hvis eleverne lige skal have en ekstra opgave, så kan man jo gøre det, at man for eksempel, hvis en betingelse er opfyldt, så kan man faktisk lægge 17 til tallet. Hvis A1 er større end 4, så kan jeg gøre det, at jeg skriver A1 plus 17, i stedet for at skrive ja eller nej. Hvis tilfældet ikke er opfyldt, så skriver jeg bare A1, altså det tal, der stod i A1. Vi kan også gå ind og lave intervaller. Hvis tallet er mellem 7 og 12, så skrives der, at her er tallet mellem 7 og 12. Udmærket, det var nok for i dag. Tak for nu.